Ron Andreasen, tillykke med sejren over Herlev Eagles. Hvad er det for et hold, vi ser i dag? Det er jo lidt mærkeligt, hver gang der er nogle af de store eller profilerne forsvinder, så kommer de unge og giver den gas. Ja, det kan man godt sige. Altså, de har været med et stykke tid nu, de fleste af dem, ikke? Men altså, de har fra start af spillet så solidt, som de kunne, ikke? De har været gode til at komme ind i systemerne, de har haft god vilje, god gejst og sådan, og det er jo fedt at se. Og så er klart, så kommer der måske et par udfald i gang med dem. Det gør der også på vores rutinerede spillere her i slutningen af sæsonen, men i dag var der ikke så mange af dem, og det er jo fedt. Fortæl mig lidt om første periode, den var overraskende. Ja, jeg ved ikke, for os var det ikke så overraskende, for det er egentlig det solide spil, vi har haft det sidste stykke tid, og vi har ikke de der defensive udfald, og når vi har dem, så bliver vi heller ikke lige straffet lige i første periode i dag. Men altså, vi spiller en solid gang hockey, som vi egentlig har gjort i store dele af de sidste mange kampe. Og så får vi lidt uddeling på det også, og får scoret et par stykker, så ser det lige pludselig rigtig sjovt ud. Der er en anden periode, hvor succesen den faktisk var ved godt langt ind i perioden. Så tager Herlev over. Ja, men jeg synes, det er lidt ærgerligt. Jeg synes, vi er lidt selvforskyldt. Selvfølgelig lægger Herlev også et lidt tungere pres på, end de måske gør i første, eller de lykkes med i første. Men vi har også lidt dårlig pukbehandling nogle steder, hvor vi egentlig godt kan få pukken ud, eller få pukken dybt, eller nogle af de der kliché-ting der. Og derudover, så famler vi lidt i egen zone. Vi er lidt svært ved at finde rundt i, at de spiller ikke angrebssystem, som er meget sådan med skift og bakker forrest, der sådan set flytter positioner hele tiden. Og det har vi lidt svært ved at håndtere, især i anden periode. For vi løste det meget godt til tredje periode, og de altså, har klart færre chancer imod os, og klart færre større chancer imod os. Så det var fedt at se, at vi kunne samle op på det i pausen, løse det, og spillerne tog det til sig og fik løst det. Men det er lidt det, der sker. Der skifter momentum, og vi er ikke helt klar på det pres, de lægger, og så kommer vi til at rulle rundt i egen zone meget, meget tiden. En overtidsperiode, begunstiget af en ekstra mand på banen, fordi Herlev får en udvist. Hvad sker der så? Vi har jo egentlig ikke det helt store, flotte powerplay, men lige pludselig begynder vi at skabe nogle chancer, og så får vi trykket så meget på, og at det bliver en ret frit skud for Jonas Nielsen, og så der har han altså et godt slagskud, så den sidder, hvor den skal. Men altså, det er jo klart, når man har 4-3 i overtid, så skal der ske noget, vi skal bygge det op, og vi skal score. Det er næsten et krav, når man har sådan en situation. Det er et strafsparksmål, man kan få der. Men igen, den her tid af sæsonen, og med de spillere, vi har tilbage, og meget de knokler og få spillere og sådan noget, så er det heller ikke en, hvor jeg har været helt overrasket over, hvis det ikke lige havde fungeret. Men det gjorde det heldigvis her til sidst i powerplay, og så fik vi også fik scoret det mål, der skulle til. Er det et lille kig ind i fremtiden, det der, som vi ser køre rundt på isen nu? Ja, selvfølgelig. Altså, alle de unge spillere, det er jo fremtiden i AMB, ikke? Om det er stabile spiller næste år, eller det er om 2 år, eller hvordan det ser ud, det må tiden jo vise. Men det er klart, der er noget fremtid i de her drenge her. De kan jo godt spille hockey, det kan vi jo tydeligt se, uanset alder. Så det er bare, nu får de masser af spilletid, de får lov til at prøve at se, om de kan forvalte den istid på en god måde, og det indtil videre, så har de gjort det. Så det er jo bare positivt, hakker vi det. Ganske få kampe tilbage, og i næste uge har vi den sidste hjemmekamp, og så håber vi, at der kommer en rigtig masse tilskuere og siger farvel til jer. Ja, det håber vi også. Det har vi. Jeg vil sige, nu siger jeg vi, fordi jeg synes også, det er jo en lang sæson. Det bliver det, når det er sådan. Det er det både for fans, sponsorer og trænere og spillere og sådan noget. Så det bliver rigtig rart at slutte af med manér og lidt tryk i hallen og lidt sjov og ballade, kan man sige. Fordi det har i hvert fald de drenge, der kører rundt nu, fortjent. Det er, de har højt humør til træning og til kampe, og de knokler på, uanset hvor sort det har set ud i tabellen, eller hvor mange spillere, der er forsvundet, så det har de sgu fortjent, så det håber jeg i hvert fald, der kommer.